Vi lover, at vi nok skal fortsætte showet her om et lille øjeblik, men vi er blevet pålagt at understrege vigtigheden af aftens regler omkring hygiejne og sikkerhed. Så det får vi lige klaret nu. Og på ægte pressemødemanér, så har vi vores egen tegnsprogsformidler, så alle kan være med. Også dem, der har svært ved at høre, og dem, der er decideret døve. Mine damer og herrer, det gælder både jer her i salen, såvel som jer hjemme i stuerne. Covid-19 har været en stor omvæltning i hverdagen. Og vi vil gerne have lov at kaste lys over det. Det kan ikke komme bag på mange. Men faktum er, at bakterier og virus nemt kan skifte partner. Så her er en lille guide til nogle af de foranstaltninger, der kan gøres nede ved bordene og hjemme i stuerne. Først vil vi bede jer alle sammen om at huske at spritte godt af. På hænderne. Det er vigtigt, at I alle, store som små, følger disse retningslinjer. I har måske lige nået at fodre familien af og ryddet køkkenet, imens børnene har løbet rundt i stuerne og leget med sig selv. Og måske leget med andre. Børn tænker ikke over, hvad de lige har rørt ved. Så risikoen er stor. Du kan derfor opfattes som lidt af en lyseslukker, men der skal skæres ind til benet. Og man skal ikke være blind for, at man som dansk familie må tage sine forholdsregler. Selvom man er nødt til at være efter dem som en hø, så kan man nemt løbe panden mod en mur, og problemer og tanker kan dukke op. Hvor tæt må man sidde i stuen? Kan man brede sig, som man plejer? Og hvor mange er I samlet? Sidder I som sild i en tønde? Måske er I ret mange under samme tag. Mor, far, familiens teenager. Bedste far og bedstemor. Og kaster man sit blik på for eksempel teenagerne i familien, så er der skrevet mange bøger om teenager og hygiejne gennem tiden. Jeg vil anbefale, at I læser den bogserie, der hedder Teen Hygiene. Det er lidt af en mobbedreng, og den er i hele 5 bind. Og er altså dermed lidt af en omgang at tygge sig igennem. Da mange andre nationers håndtering af coronaen i hjemmet har været til at lukke op og skide i, ja, lige bortset fra Norge, så er det vores ansvar at vise dem, hvordan det bør gøres. Tag for eksempel Sverige, England, USA eller Israel for den sags skyld, så er smittetrykket væsentligt højere end her i landet. Men det er ikke første gang, at vi oplever denne slags epidemier. Det kunne man vælge at dykke ned i. Men tiden er knap, så vi kan ikke flueknippe det emne her. Vi henstiller blot til det almene samfundssind, og ja, vi ved, at den kan være svær at sluge. Men I kan overlade det trygt til os. Og vi har lært at sluge meget i år. Tak for opmærksomheden.